Nej, du aner ikke, hvor jeg står lige nu. Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en episode af mig, der sidder og spiller Ark. Og i dag skal vi alt muligt. Jeg har virkelig, virkelig planlagt meget i dag, så vi skal skynde os en lille smule med starten her. For vi skal lige have navngivet Karnon, og vi skal have navngivet Triken. Og så er der også en dårlig nyhed. Fordi prøv at se herovre. Hvor var Spyro? Den døde. Det var en lille smule heldig. Jeg var ude efter at droppe, og så jeg droppede sådan af et sted og landede. Og så skulle jeg til at tage droppet, og så blev jeg angrebet af sådan en lille flyveting. Blev angrebet af. Og så min fugl går amok på flyvetingen, rammer en Bronto. Brontoen tyrer mig ud over klippen, så jeg lander sådan her ned omkring. Så jeg kan ikke kalde min fugl hen til mig, og jeg kan ikke gøre noget ved min fugl, og så kunne jeg bare stå og høre den dø. Ja, det var meget traumatisk. Men jeg har overvejet en ting, for jeg overvejede at lave en grav, sådan en kirkegård, herinde i skoven herinde. Og så måske bygge et eller andet lille hus til det. En lille kapel, hedder det det? Ja, sådan en lille kirkeagtig ting, som ikke helt er en kirke, men sådan et sted, hvor der man kan blive begravet. Ja. Og så kan vi lave en masse gravsten til alle de dyr, der dør, fordi det er der nok nogen, der kommer til. Jeg har lidt spillet det her spil, og der er allerede to dyr, der har været død. En raptor, og så nu en flyveting her. Men det mission hjalp mig med at tæmme en flyveting, som var i level 110, hvilket er udmærket. Så jeg må godt komme et navn til den her fætter. Det er en hund, så jeg må godt komme et navn til den her kusine. Og så jeg synes selv, det ligner sådan en zombie pig, men ej, det er et eller andet i Minecraft. Men vi kommer nok til at skifte den ud på et eller andet tidspunkt, for jeg vil rigtig gerne have en Pteranodon i 120. Ja, så vi kommer nok til at skifte den ud, så den er nok kort vej. Men vi gemmer den nok som en backup, hvis der jeg nogensinde mister min gode Pteranodon, når der er lige får den. Anyway, vi skal nok give Karnon, og der var rigtig, rigtig mange gode idéer. Men en af de gode idéer, jeg rigtig godt kunne lide, det var... Jeg skrev altid et par stykker ned af det med sådan en semi-godt kunne lide. Så jeg kunne godt lide Senta, jeg kunne godt lide Karnoline, som var sådan et ordspil, det kunne jeg godt lide, fordi... Hey, ordspil. Men jeg tror allerede, vi har en der herinde, der hedder Karnoline. Jeg tror, en af Elien, der hedder Karnoline. Ja, jeg mener, det er ham. Ellers er det anden, der har en, der hedder Karnoline. Jeg mener, jeg har set det navn før. Så det tager vi ikke. Sarna synes jeg var et godt navn. Og Sara kunne jeg også godt lide. Men vi tager Sandy. Fordi det lyder bare bæst. Så sådan en... Du ligner også lidt en Sandy. Sådan en satan der. Til Triken, der var også et par gode navne. Der har jeg skrevet... Jeg skal se. Ups, forkert ting. Jeg har skrevet... Spike ned, som jeg synes var rimelig godt. Men jeg synes det passede bedre til en Stego. Så jeg skrevet Strike ned, fordi den kunne jeg også godt lide. Men jeg vælger at tage det dårligste ordspil, jeg nogensinde har set. Fordi den fik mig til at grine, og jeg kunne lide det. Bear Grylls. Jeg kunne godt lide den. Jeg synes det var rigtig dumt, men jeg kunne rigtig godt lide det. Så det er de fine, fine navne til de fine, fine, lækre ting. En anden ting vi snakkede lidt om i sidste episode, det var farver til dyrene. Og I kom med en masse gode farver, og der var rigtig god stemning for orange. Men jeg tror ikke, jeg kommer til at tage orange, fordi Demetian, han har vist en lille smule interesse for orange, så den holder vi os nok væk fra. Der er også rigtig mange, der skrev, at jeg ikke skulle farve dyrene, at det ville se grimt ud. Men jeg tror, jeg gør det alligevel. Fordi jeg tror gerne, jeg vil male hele dyret sådan, så det bliver måske ikke det pæneste i hele verden, vel? Men så ved man jo altså, at alle de dyr, der er den farve, de tilhører mig. Og så bliver det sådan lidt unikt, synes jeg. Jeg synes, det kunne være meget sjovt. Og jeg skal nok prøve at se, prøve at male dem, sådan, så de ikke er helt ensfarvet, men måske tage to farver, der passer godt sammen. Jeg har overvejet lidt at gå efter, nu når orange var lidt optaget, så overvejet at gå efter sort og rød. Sådan, så man kunne male sådan, alt det grønne her kunne man male rødt. Og så alle de her ting kunne man sådan, male lidt tydeligere i sort. Og så hornene kunne man måske male sorte. Jeg ved det ikke helt. Jeg ved ikke, hvor gode farverne ser ud, så jeg tror, det jeg vil gøre i stedet for. For jeg kunne nemlig også godt lide ideen med, at jeg skulle vælge lyseblå, fordi det var det samme som min intro. Men det jeg gør i stedet for, det er at jeg her i næste episode, tror jeg, at jeg laver en masse farver, og så prøver vi dem. Så prøver vi at se, hvordan farverne rent faktisk ser ud, når vi maler på en dino. Og så må vi se, hvad om det er, vi kan lide det, eller om det kun er sadlerne, der skal være malet. Det må vi lige kigge på. Anyway, som jeg nævnte til at starte med, at der var en masse ting, vi skal igennem, og det er også rigtigt, så lad os komme i gang. Det første, jeg gerne lige vil vise jer, det er et lille klip, som jeg optog sammen med Demetian, og der var sådan en Gigantosaurus, der var meget, meget tæt på hans base, og skulle lige til at løbe ind og nakke alle de dyr, han havde. Og der mistede han rigtig, rigtig mange dyr. Så det var en lille smule farligt, så vi blev nødt til at finde på en anden løsning med den her Gigantosaurus.
Og ja, det gik nogenlunde. Klippet kommer i hvert fald her. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Ned med den. Jeg rammer den lige over til mission. Den skal jeg bare færdig, altså. Oh. Oj! Oh, oh. Ned med den! Hold da op. Hvad gør vi så? Hvad er planen? Jeg lander nede ved siden af den. Er det ikke smart, hvis du lige går hen og henter noget narkotiks, før du gør det? Jo, lad os gøre det. Kan du skaffe prime meat? Det kan jeg godt. Okay, så vi tamer den. Ja, skal vi ikke prøve det? Kan vi så få den til at følge efter os, så vi kan ride den et sted hen, der er sikkert? Ja. Prøv det, det tror jeg. Galen plan, altså. Ej, hvor er den grande. Nej, hvor er den stor. Okay, jeg burde lige give den noget mad, ikke? Jo. But first, let me take a selfie. Saki! Okay, fint, rolig. Skal jeg nok give den noget mad? Jamen, jeg står og spamklikker. Narkotiksen inden. Der. Okay, vent lige, der er på min fugl. Det er heldigt, at det ikke er et utilfreds væsen, men den godt er glad for at vente. Hvor kan man se Torborgen? Der. Okay, der har 19.000 i alt. Okay, den allerede taget en bid. Jeg skaffer mere. Kan vi også bruge den til en fornuftig, eller skal man kun være bange for den? Den skader vist ret meget. men tør man bruge den til et eller andet? Vi kan stille den over i en eller anden space, og så se den smadre alt og alle. Det, ja, hvis der er nogen, man hader, så parkerer man den lige. Ja. Okay, det lyder som en plan. Jeg prøver en 100 narcotics der i den. Altså, vi kan også navngive den Flint, og så sætte den hen i Kofas base. ja. Og så sige, det er hans nye dodo. Kan vi egentlig ride hen i det der isbiom, og så nakke den anden? Jeg tror, det er noget med, at den mister en masse liv, når den er tæmmet. Nå, okay. Så den er ikke lige så OP, når man har tæmmet den. Ja. Oh, hold oh. Det op. Wow. Tak, vi tæmmede lige en gigantosaur. Nej, du aner ikke, hvor jeg står lige nu. Okay, lad mig lade den stå. Det er rigtig godt, det her damage. Wow. Kan jeg hoppe? Oh, der er langt ned. Oh. Har du set, hvad jeg kaldte den? Hvad har du kaldt den? Har du kaldt den Flint? Ja. Åh, hvor godt. Nej, hvor er den der bare et bæst, altså. Okay, skal vi lige se, om vi kan lave en saddel til det? Kan man bare craft sådan en? Jeg tror, vi skal lære den først. Åh, 85. Hvem, hvad? Er du høj nok til det? Nej. Rip. Ja, man skal være 85. Hold da. Hvad level er du i? 81, tror jeg. Ja. Okay, der er meget XP. Nå, men så må vi bare få den til at følge efter os. Hvad skal vi gøre med den så? Altså, min plan var bare, at vi skulle dræbe den, ikke? Ja. Kan vi godt dræbe den, når det er vores? Det kan vi vel gøre. Det kan vi godt, men altså, nu er den jo sej at have, ikke? Jeg tror ikke, vi kunne tæmme den. Nej, jeg havde også min tvivl. Okay, nu prøver den der at nakke den der bronto der. Okay, vi må se her, om det er nemt stof. Altså, det var mega nemt for den før, det var. Og det er så også rimelig nemt ud nu, ikke? Jo. Hvad sker der lige for den? Jamen, vi bliver nødt til at finde et sted at stille den, ikke? Jo, skal vi stille den derovre omkring, hvor at vi havde overvejet at... På den anden side af det der bjerg, eller hvad? Ja. Ja, okay. Det giver vi godt. Ja, der hvor vi overvejede at lave sådan en fælles by. Vi kan også bare placere den her. Er det ikke godt langt væk fra os? Oj, det var en 120 kova! Nej! Rift kova! Jo, det kan vi også gøre. Ellers skal vi så ride den op på det bare område, bare sådan, så den ikke står. Det er ikke på stranden. Det var her, når jeg tænkte, vi kunne have en fælles by. Ja, det er ikke et dumt sted, tror jeg. Oh, fin lille sø og sådan noget. Ja. Okay, men det eneste... der går også en karno op i skoven. Ja, jeg har set T-Rex, der er gået tæt på, og så karno og raptors, der har kunne være hernede. Ja, okay. Men... Ja, jeg tror, det er et okay sted. Ja. Især hvis vi lige har ham der til at stå på skyld. Sådan kan det simpelthen gå, når det er, at man skal prøve at tame den dejlige Flint. Men nu har vi ham stående, og vi har ham stående hen et sted, hvor der vi overvejer lidt at lave en landsby. Ting. Vi overvejer at lave nogle shops derovre, og jeg ved ikke rigtig helt, hvad det er, jeg skal sælge i sådan en shop. For jeg har overvejet mange forskellige ting. Jeg har overvejet at lave en malershop,
hvor jeg kan male ting. Så jeg overvejer at lave en armor shop, hvor jeg sælger noget armor. Jeg har overvejet at lave våbenshop, hvor jeg sælger nogle våben. Vi skal lige se, hvad level er du i? Du er i level 80. Okay, det er ikke dårligt, men det er heller ikke helt udmærket. Helt optimalt. Det var sådan, at Demistian, han her den anden dag, der sagde han, hey, så er ikke i fyren, ved du hvad? Og så sagde jeg, nej, Demistian, jeg ved ikke hvad. Og så sagde han, prøv at høre her. Jeg har fundet en Tyranodon i level 120, og så er jeg sådan, what? Tyranodon level 120? Den skal vi da helt klart tame. Og så var han mega flink, og han ville gerne lade mig tame. det viste så ikke at være helt så nemt at tame den fugl, men jeg har nogle rimelig underholdende klip for vores lille tur, for at prøve at tame den her dejlige Tyranodon. Så ja, klippene taler nok for sig selv. Yeehaw. Har du set ham? Jeg tror, han har tæmmet en sådan skildpadde-ting. Nå. Galen boss. Det har jeg ikke engang endnu. Han bliver slem skuffet, når han finder ud af, at han ikke kan noget. Jeg vil gøre rigtig meget for at kunne se hans ansigt lige nu. Men nej. Nope. Det er altså slem skuffelse, det der damage. Du kan ride på den. Og den er bare så langsom. Den kan tank. Er det den derude? Nej, den er lige herude, så den er over vandet, hvilket er... Det er problematisk. Ja, det er ret skidt. Og vi kan jo ikke engang skade den, så vi bliver nødt til at bare vente til den kommer ind, ikke? Jo, og jeg er lidt bange for, at hvis vi rammer den begge to med en pil, at den så begynder at flyve ud over vandet, og så falder om derude igen. Okay, så vi skyder en af gangen. Ja, skal vi ikke det? Lød som plan. Nu skal vi bare lige... Jeg tror, ligner den ikke en, der har lyst til at gå ind og lande? Nej, det gjorde den virkelig ikke. Jeg skal nok give ham et ærligt svar. Åh, der er en mere herovre. Skal jeg lige se, om den er 120 også? Det har været episk. Ja, jamen nogle gange så spawner de sådan i par. Ja, der spawner rigtig mange level 16 par. jeg fandt et par af sådan nogle stabletandstiger i level 120. Ja, som begge to døde. Yep, der kom en gigantosaur forbi. Og så lærte jeg, at min Argentavis, den kan tage 4 slag fra en... Det er sådan en farlig lektie. Det, altså, kan godt gå et par timer, før den lige bliver træt, tror jeg. Ja. Nu dykker den ned i vandet. Og så... Den kom med, der bare suger sig. Okay, den er inde over nu. Okay, jeg er der lige en dino med. Den også. Ja. Okay, skal vi vente til den lander? Ja, er det ikke bedst? Er det ikke mest sikkert? Okay, nu er den egentlig kommet ret langt indover. Det kan godt være, hvis vi bare begge to skyder, og så håber på den. Så bare håber på den hurtigt falder om. Ja. Okay, damage, det gør vi. Skal se, er der tvænger, hvis jeg bor her? Det er det. Okay. Skal vi vente på den lander måske? Ja. Det har den altså heller ikke lyst til damage. Nej, den skøjter bare hen over den jorden. Den bliver bare ved i timevis. Er det farlige område dernede? Der er pæne blomster. Ja. Tak i. Hvad altså, laver den? Vi kan også bare skyde den. Vi kan bare ikke ramme den i hovedet, kan vi det? Nej. Nu er der så langt over til vores... Vores egen fugle, at det godt kan blive problem. Så land dog. Skal jeg lige have styr på fuglene? Kan du hente dem? Ja. Ellers, den ligner en, der skal... Nej. Jo, den landt. Okay, kan den... skal du bare begynde at skyde på den, for jeg er væk nemlig. Okay, skal jeg bare skyde? Ja, jeg kommer med fuglene. Okay, jeg skød, og den flyver ind mod land. Jeg har ret meget mistet den inde i skoven. Nej. Okay, jeg kommer med fuglene nu. Hvorfor følger hurtigt Karl ikke efter mig, selvom jeg har noget smag? Og nu har jeg ret mange raptors på mig. Okay, jeg kommer med ind. Jeg skal vel passe på med barrel roll, hvis den er for tæt på, ikke? Jeg aner ikke, hvor den er, så bare rolig. Okay, hvor er du henne af? Inden i skoven, et eller andet sted. Okay, du ser bare lige til, hvis du kan se mig komme flyvende, ikke? Fordi jeg er rigtig dårlig til at spotte folk. Okay, jeg hopper ud til kanten nu. Okay, jeg kommer med igen. Det er altså også... Det er nu det trist, at den er grøn, ikke? Jo, nede i skoven. Og nu er det nat og sådan noget. Hvis den ovenikøbet også er faldet om, så er det... Hvor mange gange når du skyder den? 3 gange, tror jeg. 2 eller 3. Så den kan princippet godt være faldet om. Ja. Jeg havde en 108, der faldt om med et skud. What?
Ja, okay. Det er problematisk, men den vågner bare igen, hvis der er, ikke? Hvis der ikke er noget, der spiser den, jo. Nå ja, de der raptors. Ja. Okay, jeg har fundet en raptor, jeg nakker den altså bare lige. Jeg tager ingen chancer. Det var den der unconscious, ikke? Eller hvad? Nej, det var bare en raptor, der gik rundt. Okay. Jeg skød en af dem ned med Trank P. Det var det eneste, jeg havde. Den er nok ret meget blevet spist. Jamen, det er også der, jeg er begyndt at tænke. Eller min, der mine tanker bevæger sig hen imod. Hvor langt... Ja, det er et svært spørgsmål. Ved du nogenlunde, hvor du så den sidst? Det er dig, ja, lige et spørgsmål. Sådan halvvejs inde i junglen, sådan, og så begyndte den at flyve opad. Op i trækronerne, og så kunne jeg ikke se den mere. Og så blev jeg angrebet af raptors. Og jeg tænker, hvis den faldt om, så er den nok død. Ja, det tror jeg måske, du er ret i. Men omvendt... Altså, jeg blev engang hapset af en slange, ikke? Og der gik voldsomt lang tid, før der kom noget og spiste mig. Så er der stadig lidt håb. Også kun lidt. Meget lidt. Så fordi der står så mange dealer herinde. Ved du, hvad det værste vil være lige nu, Damish? Hvis der var en af os, der havde set den, ikke? Men ikke havde set den. Og en, der kommenterer. Eller det er ikke bare en, der kommenterer. Det er 1000, der kommenterer. Det lå der! I gik forbi diamanter ved 1636. Altså, jeg kan mærke, at vi allerede skal lede efter cementing paste, altså. Nå, til en gravsten. Ja, rigtigt. Rip drømmen, altså. Hvad kunne det ikke have blevet? Det er bare altså også en kæmpe skov, den kan gemme sig i nu. Den ligger her. ja, jeg er ret sikker på, at det er den. Jeg ved ikke, om den er død. Hvad er farve? Og hvad level? Level 12. Okay, nu er man dog den. Hvorfor har du dræbt den level 12? Ja, det var fordi, den var ond. Nå, okay. Miss Jan, du må ikke gøre sådan noget mod mig. Jeg fandt den. No what? Fucking way. Nej, Demis. What? Saki. Seriøst. Jeg har fundet. Okay. Du hiver mig så meget i benet. Hvor er du henne? Nej, ud mod den store flod, der hvor vi plejer at nakke dem. Ja. Hvor er det så langt væk? Ja. What? Er du galt eller flod? Og hvad på latitude hvad? Shit. 59, 29, nej, 26. Okay, er den stadig i luften? Ja, sagt, den er lige herovre. Når det den der? No way! What? Drømmedagen! Okay, det tog kun hvad en time eller sådan noget. Når jeg finder den der, ja. Det tog akavet i hvert fald 10 minutter. Og det føles som en time. Okay. Der har været så dårlig stemning. Okay, hvad det her er et dårligt sted at tænke. Ja, jeg tror, vi skal nakke ret mange ting, før vi... Kan skyde den ned, ikke? Mm. Og vi skal også passe på vandet. Hvordan nailer vi lige den? Den er faktisk landet på stenen nu. Vi kan også være heldige, at den ikke når at flyve. Så tør vi så chancen? Nej. Præcis, vi skal ikke miste den to gange. Det ville være de dårligste tamer i hele verden, hvis det skete. Ja. Der døde værsing. Rip. Nej, du skal ikke ud over. Nå, derud. Nå, jeg tror ikke, hans skælp havde tænket for ham. hvad var det, han døde til? En trike. Hvad er det, han ved med den trike? De er så dejlige venlige værsinger. Okay, den er land på en sten. Landet på en sten, men... Det er farligt, ikke? Det er rigtig farligt. Den flyver også igen. Ja. Den er på vej tilbage til klippen. Ja, men så alligevel ikke, vel? Nej. den er heller ikke... den er heller ikke lidt. Det er en trold. Ja, det er altså helt en trold. Men altså, så land dog. Jeg er ikke i vandet. Og heller ikke på den der sten dernede. Du skal ikke at rulle ind i den der. Der er en til. Sådan der. Okay, jeg tror, der er fri bane nu. Der er også et æg. Ja. Okay, skal vi prøve at stå på den her side af den, og så skyde den? Er det ikke lige meget, hvis du står på flodsiden? Ja, og så håb på den.
flyver den anden vej. Okay, skal vi bare håbe på, at to skud er nok? Jo, i hovedet, ikke? Ja, okay. Klar? Og vi bliver bare ved med at skyde efter de to skud. Åh, oh, okay. Jeg har skudt på den. Ja, der er en kombi ting. Nå, det var den, der fik den til at flyve. Nej, du skød, gjorde du ikke? Jo, men den begyndte at flyve, før du var skød. Okay. Jeg troede, det var dig, der havde skudt, så jeg skød nemlig der. Nej, den, den flyver stadig. Jamen, jeg fik den også kun i benene. Ja. Okay, det, og der er en Alpha Raptor. Jamen, selvfølgelig. Selvfølgelig skal der da være en Alpha Raptor. Det er da klart. Det her spil, altså. Hvis den falder ned nu, så tiller jeg så groft. Okay. Okay, skal jeg prøve, så jeg kan tage den Alpha Raptor ud? Eller gør du det? Skal vi bare gøre det sammen hurtigt? Ja, hvad level er den i? Hvis den er 120 eller sådan et eller andet, ikke, så tiller jeg. Ah, den er kun level 20. Sagi, du kan prøve, vi kan skifte til det, så kan jeg prøve, så jeg kan holde øje med, der er noget der. Ja. Okay, jeg kan vel godt klare et par hits af den her, ikke? Jo, det burde du. Okay, skal se, hvor den hen er. Den er der. Og ellers, Sagi? Ja? Jeg er ret sikker på, at Flint er lige heroppe. Og nu flyver den. Oj, skal jeg prøve det? Ja, skal vi ikke? Okay, ja. Men jeg har ingen sadel. Nej, du kan bare få den til at følge efter den. Okay, jeg henter Flint. Det her, det kan kun gå galt, Demetian. Oh, ja, det er... Okay, bare have den på neutral, ikke? Okay, bare neutral? Ja. Okay, så neutral og follow me. Ja, fordi Tyrannodon burde ikke nogensinde angribe den. Nej. Den er land, men den er sådan 10 meter fra Alpha Raptoren. Så... Kan du få den til at flyve igen? Kan man skubbe den væk? Okay, jeg kommer med Flint nu. Flint! Kom så, vi skal ned i en redningsaktion, det her! Du må ikke få Flint til at løbe på... Tyrannodon. Til at løbe ovenpå den? Ja, fordi det skader også. Okay. Men den er ikke faldet ned endnu, vel? Jeg sidder fast i Flints mund, sådan der. Dumme Flint. Okay, den er herover. Okay. Den er oppe at flyve igen nu. Okay, så jeg kan godt bare ride Flint ned her? Ja, det... Jeg tager lige en omvej. Flint, kom her. Okay. Nej, ikke ned ad kanten, ikke ned ad kanten, Flint. Vi skal ikke have dig til mit liv. Kom, vi tager lige den her omvej. Kom herned. Saki, du skulle bare herned til venstre. Jamen, jeg turde ikke, Demetian. Flint, han er en ustyrlig satan, jo. Ja, det er han. Ej, men han sidder fast i mig hele tiden. Okay, Flint, bare kom med her. Kan du komme med? Og stenene og sådan nogle ting. Jeg ved, det er din værste fjende, men... Prøv. Godt. Vi skal herop. Kan du se den glødende fyr? Ham der kan vi ikke lide. Kom så, Flint. Gå Flint. Gå Flint. Har han fået ham? Nej, han står og spiser hjem. Kom så, Flint! En episk kamp, det der. Der kan ikke tabe den der, nu. Hvis Flint nemlig går amok eller sådan et eller andet, eller... Ej, den kan ikke tabe mod en alfa. Ej, Alpha Raptoren bløder. Ej, hvor jeg glæder mig til at se Flints liv. Sådan okay, der. Sådan og så passive, ikke? Jo. Var det der? Skal vi lige se, om der er noget loot i? Flint har spist i lootet. Jamen, dumme Flint. Der var... Der er sådan et recipe på noget brewing, noget eller andet. Ja. Åh, oh, den er landet, så ikke? Okay. Jeg tager bare lige det gode loot her. Okay, Flint mistede kun cirka 1000 liv. Okay, Tyrannodon, kan du... Nej, hvor er det jo? Okay, jeg løber bare med her. Jeg offrer lige min egen fugl. Okay, skal vi bare skyde den i hovedet nu? Ja, ikke? Og vi gør det hernede fra. Okay, 3, 2, 1, skyd. Når du skyd? Ja, jeg skyd. Okay, jeg henter lige mit fugl. Skal jeg tage Flint med, bare just in case? Ja, gør det. Okay, nu er nemlig noget, der har angrebet. Flint! Oh, den er landet nu. Jeg skyder ja, i hovedet. Ja, bare skyd efter den, hvis du kan. Jeg tager lige skorpionen. Oh, den faldt om! Den faldt om! Oh, lækkert! Endelig! Jeg lægger kibbel ind i den. Okay, der er på dinos her. Så jeg bare lige. Okay. Okay, jeg skal bare beskytte den. Mod alt. Ja. Med alt. Skal vi... Du har også Flint til rådighed, hvis det er. Men han er nok farlig at tage brug med. Jo. Oh, der skal ikke noget, ved Bronzone står og hopper på den, eller? Jeg tror det ikke. Jeg kan lige kigge. Overhovedet ikke. Okay, godt. Jeg havde virkelig blevet sur på dig, Bronto. Hvis du havde stået og trampet min dejlige fugl ihjel. Ja. Gå nu væk med dig, skildpadde.
Det er ved at blive en tradition jo ellers, Damage. At man lige skal op og redde på den, og der er vi tamer til. Oh. Det er ret svært at hoppe op på. Oh, nope. Det er vi faktisk ikke så gode til. Jeg tror, det er en dårlig skildpadde. Oh, jeg er oppe på den. Jeg er sådan halvt. Jeg tør ikke gå ind i ægget. Hvilket æg er det? Parsauer. Men de bliver også sure. Jeg rører det ikke. Hej! Hej! Skildpadde hype! Kom så. Spis! Ja! Nøj for jeg, det er vel 179 at starte med, what? Skal vi lige se. Okay, 1200 liv, ikke? 1100 stamina, det er voldsomt meget stamina. Ja. Den har også god vægt. 230, det er slet ikke dumt. Sagde. Og så 204. Men det er 73, men jeg skal lige kigge, hvad min havde. Okay, min havde 278. Det var fordi jeg kiggede på den forkerte stemning. Jeg kiggede på min egen mand, da jeg snakkede om det før. Igen. Det er sket mere end en gang. Og så 136 movement speed. Ja. Jamen, tillykke med den. Damn, den er jeg sørme glad for. Okay, skal vi lige flyve den i... Nej, vi gør det. Den følger efter mig. Ikke mere. Okay, og så... putter vi den lige på... hvor smed jeg sådan hen? Op i højre hjørne. Nej, jeg tror jeg lagde den herinde. Jeg har en hat jo. Sådan der. Så. Og så du der følger lige efter mig. Og så giver vi den altså lige en tur. Damage. Jeg kan mærke den her, den bliver jeg sat mig glad for. Ja. Men den har næsten 1200 stamina, ikke? Jo, den havde... jeg kigger på min egen stats. Den havde... 1170. Nice. Det er en mandihjel. Han stopper på sin fugl, eller hvad? Ja. Hvad må han er trods bare ude for levels? Jeg tror, han er ret meget AFK. Jamen, er det ikke bare et farligt sted at stå AFK lige der? Ikke hvis han er... nu kigger han rundt. Han har stadig vores tøj på. Hej, El. Han nægter bare at snakke med dig. Han har ikke sat sin mic til. Nej, det siger du jo, Damis. Har ikke lyd på, han kan ikke engang høre dig. 116 Sabeltandens Tiger. Ja, tak for XP. Og rip Sabeltandens Tiger. Har han ikke lige nakket ind i 116? Jo. Den er virkelig, virkelig fed. Den er helt sort, og så den sådan rød. Wow. Det er sådan en, jeg ville ønske, jeg kunne finde i 120. Ja, det er 108. Men man kan så ikke lige tage min alfa. Men er du gal, den har nice farver? Nej, nu var jeg for meget. Wow. Ja, den er virkelig cool. Lad os rulle på den. Wee. Jeg ramte ikke. Nu flygter den ud i vandet. Nej, det er nederen. Okay, det gør den heller ikke. Galt hurtigt. Den er så meget hurtig. Hvad er der så kaos der? Vi er bare fire mennesker, der får prøve og rulle ind i den. Ej, jeg har ikke engang kommet til den. Nu kommer der krigsmusik. Yay. Okay, jeg sidder stuck i den. Det er super. Men 108, den kommer til at tage voldsomt lang tid og nakke, gør den ikke det? Jo, det tror jeg. Ej, jeg er så virkelig bange for at ramme en af jer. Ja, det kan man ikke. Ikke skade af det, så det er fint af. Nå, okay. Vi kan ikke skade hinanden altså? Ikke med dinosaurer. Ikke når vi er samme track. Okay, så gør det den. Ja, det er lidt nemmere. Den bider ikke engang særlig hårdt. Nej, den har bare meget liv, tror jeg. Ja. Men den bløder allerede lidt. Ja. Den har tøse tænder. Den vil gerne have min krop. den er snart død. Tror jeg. Jeg kan ikke rigtig se det. Den bløder ret meget. Hurra, frak stil. Den sidder fast nu, tror jeg. Ja, der kommer den ikke ud fra i live, det er helt sikkert. Vi skal bare passe på, at vi kommer til sådan her. Hey! Ikke nogen, der har spist den, vel? Nej, det tror jeg ikke.
Der er en anden raptor her. Okay, så den har en apprentice, metal pick, journeyman hide shirt. Den kunne være okay for. Jeg tror kun det er pickaxen, man har lyst til, ikke, eller hvad? Jeg vil gerne have den der hide shirt. Har de lavet musikken om? Til at holde mig varm. Hvad du skal bruge, Elias? Hvad du skal bruge? Hvad du skal bruge, mand? Nu, bare tag. Okay. Må jeg nok pickaxen? Ja, Fondok, du fik pickaxe sidste gang, vi nakkede en alfa, ikke? Jo, og den har jeg allerede mistet, så. Så hyps. Fondok, må jeg tage den der hide shirt ting? Nå, ja, jamen, jeg tager ikke noget. Okay. Jeg har en fugl, som nu er lynhurtig. Jeg tror ikke, vi skal bruge andet end det. Nej. Nej, det sidste var ret skrald, ikke? Jo. Og ja, så levels. Yep. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8. Øj, hvor får den mange levels? 11, 12. Mine er 219. What? 15 levels. Åh, 273 movement speed. Hold da. Det er ikke helt dumt, det her. Og sådan gik det altså til, at vi rent faktisk fik tapet ham med den flotte fyr. Og vi også rent faktisk også fik komme op i level, så I kan se lige nu, der er han level. Det er mig selv. I aner ikke, hvor mange gange jeg er gået ind og skulle læse nogle stats, og så kom til at kigge på min egen stats. Det er så tosset. Han er level 220 lige nu. Sindssygt højt level. Og han har 276 i movement speed, hvilket også er rimelig godt. Det mister han, han har 300... på sin. Jeg tror, han har 303 eller sådan et eller andet på sin, hvilket også er ret bæst. Og vi kan se, at anden har fået bygget noget mere her. Og han har rent faktisk fået lavet en sadel til sin mosasaur, som også er ret cool. Det er altså også noget bedst. Det kunne være, jeg skulle låne den på et tidspunkt. Lige tage en tur ud i vandet. Nå, det skal nok bare lade den være. Men i hvert fald så har jeg fået den her, det her bedst nu her. Jeg synes ikke, at de farverne er det pæneste i hele verden til den. Det mener jeg, at han har en, der virkelig lækker sådan sort-orange. Men der er det jo lidt det der med, at vi kan farve vores dyr komme ind i billedet. Så det skal jeg måske få kigget en lille smule på. Men jeg skal også have givet ham med et navn på et tidspunkt. Og så vi skal nok også breed ham. Demetian, han har en female i 116, var den, da den blev tamet. Så vi kan eventuelt breed den her sammen med hans på et tidspunkt, når der vi lige får lavet sådan noget breeding setup og sådan noget. Sådan noget lækkert. Og så kan vi få nogle små til random unger, som bare bliver nogle hurtige og livfulde sataner. Det bliver ret lækkert. For den er rimelig god stats, faktisk. Jeg kigger på statsen, den har 1200 liv. 1100 stamina, tæt på 1200 stamina. Og så, hvad er mere vigtigt? 250 i vægt, det er faktisk også rimelig godt. Jeg har også fået sådan en lækker ting, den burde jeg lige gemme, så jeg ikke får smidt den væk på et eller andet tidspunkt. Så jeg burde lige tage alt det her ud af den, lige gemme et godt sted. Bortset fra kødet, det har jeg ikke rigtig så meget brug for. Og ellers har den sådan en rimelig høj movement speed, som er det eneste, jeg sådan rigtig opgraderer på den. Også rimelig høj melee damage. Så det er lækkert. Super, super lækkert. Men! Nu skal jeg lade være med at stå og pakke ting væk. Så jeg har en masse ting. Jeg ved ikke, om der er nogle af de her ting, der er gode overhovedet. Okay, det var ikke en masse ting. Jeg har en lille smule ting. Ja. Jeg plejer bare, når jeg får et ting, så smider jeg mig herind, og så ved jeg ikke lige, hvad de gør, men så på et eller andet tidspunkt finder jeg forhåbentlig ud af, hvad de gør. Hvis de er gode. Ja. Og jeg burde lige lægge alle mine sadler indenfor, for jeg har indenfor, der har jeg en kiste med sadler. Nå, nu skal jeg heller ikke snakke i alt for lang tid. Fordi vi skal slutte den her episode af, så jeg burde lade være med at gå og gøjle og lægge alle de her sadler på plads på et andet tidspunkt. Men nu går vi lige ind og gør det alligevel, fordi jeg er en lille gøjler, der gør ting, jeg ikke burde. Sådan der. Så er vi færdige med vores gøjl. Vi kan sætte os ned og sige tusind tak, fordi I sad så med på den her video. Smid mig gerne like, hvis I kunne lide den. Og kom meget gerne med dejlig navn til ham, den fine satan der. Og hende, den flotte, flotte satan derop. Og... er der mere? Er der flere gode ting, jeg har fået spurgt om i den her video? Hvis I har nogle gode idéer til det shop, må I også gerne lige komme med dem. Og så har jeg sikkert også spurgt om en masse andre ting i videoen. Har du en god kommentar til et eller andet, jeg burde lave, eller noget af den stil, så skriv det nedenunder. Jeg læser dem selvfølgelig igennem, og så skriver jeg alle de gode og lækre ned. Jeg har nemlig sådan en lang to-do liste, som bare bliver længere og længere, fordi at jeg er begyndt at elske at spille mere og mere og mere.
Så der bliver en masse gode ting at lave i fremtiden. Men har du et eller andet, der skal på den liste, skriv ned i comments der. Kunne du godt lide den her video, så fyr den meget gerne like. Og ved I hvad, drenge og piger, så ses vi bare næste gang. Kan I have det rigtig godt indtil da? Skal vi lave sådan en lækker zoom? Er I klar? Farvel.